Hvis du er en lille dreng fra Virklund Boldklub, der bare kan lide at spille fodbold og er lidt god og drømmer om at blive endnu bedre, så kan du sgu sagtens ende med at spille fuldtidsprofessionel fodbold, Superliga-fodbold. Samme mål med en blå prik i midten, så man ved, hvor man skulle stå som målmand. Jeg er i hvert fald indstillet på, at klubben her og byen fortjener mere end første division. Jeg tror også nogle gange, at det kan virke sådan lidt, at så rykker vi ned som klub, og så var det lidt det, hvor jeg føler godt, man kan ærge sig lidt mere, og ligesom stille lidt højere krav til sig selv.